Rundt omkring i landet findes der et utal af unge danske rockmusikere, der alle sammen gerne vil nå ud til et bredere publikum med deres musik. At nogle af de her unge musikere også har talent, der berettiger dem til at få en pladekontrakt, det er de senere år blevet bevist af grupper som Decimus, Lizzy og Passion Orange og Kashmir. Go har været ude for at tale med en af de utallige unge danske musikere, der i årvis har kæmpet for at råbe de store pladeselskaber op. Vi mødte rockmusikeren Lars Egholm, eller Squirt, som han ynder at kalde sig, i et mørkt øvelokale i det indre Nørrebro i København. Lars er en ung fyr med slidte kopperbukser og en vild frisyre, men tag ikke fejl, Lars er dybt seriøs, når det drejer sig om hans musik. Han både kan og vil noget. Altså, jeg spillede guitar, siden jeg var 7 år gammel, ikke? Og det er ligesom lige fra starten af, der vidste jeg bare, altså, det var bare mig. Altså, det var det, jeg ville, ikke? Altså, guitar, ikke? Hvordan vil du karakterisere din musikstil? Jo, men det, altså, den slags musik, jeg spiller, det vil jeg nok sige, det er grundlæggende mest sådan noget, altså, Pulp Fiction inspireret. Sådan med moderne rock, trash, Nirvana, Kiss og Iron Maiden. Og så også sådan nogle som Grand Lee Buffalo. Det tror jeg nok, det rammer det meget godt ind. Der tror jeg faktisk, jeg lige ramte det. Lars, du har valgt at være solist i stedet for at være med i en gruppe. Hvorfor har du egentlig det? Squirt. Undskyld? Squirt. Så jeg vil helst kalde... Jeg vil helst kaldes... Jeg glemte det. Hvad var det, jeg sagde? Når jeg har været solist, altså... Når jeg valgte at være solist, så er det altså grundlæggende fordi, at det kan lade sig gøre, ikke? Jeg mener, jeg skriver alle mine tekster selv. Så har jeg gitaren. Altså, nu har jeg spillet guitar, jeg ved ikke, siden jeg var 7 år eller sådan noget, jeg er blevet ret god til det, ikke? Altså, det kan man godt sige, ligesom guitar, det er min lidenskab, ikke? Min passion, om du vil. Altså, det er helt sikkert, at guitar, det er min passion. Det kan man, altså det er helt sikkert. Squirt, jeg ved, at du er meget tæt på at få en pladekontrakt. Kan du fortælle lidt om det? Ja, det er rigtig nok. Det har ikke været helt let, har det? Ej, det har det faktisk ikke, altså. Jeg mener, dybest set er grundlæggende set af pladeselskaberne i Danmark, det er sådan nogle fascistrøvhuller, altså. Der sidder hele den der gamle garde, du ved, med Sanne Salomonsen og Gnags og... Nu er også nogle af de der, hvad hedder de der, Decimus, Lizzy og sådan noget. De får bare lov at udgive hvad som helst, ikke? Så jeg mener, selvom folk, de er dødtrætte at høre på deres, altså på dem, ikke? Og så hvis en ung musiker virkelig, han har noget, han kan noget og vil noget med sin musik, så er det ligesom, de ikke rigtig tør at være med, jeg mener, af pladselskaberne, det der. Det er igen det med janteloven, ikke? Altså, du skal ikke tro, at bare fordi du kan spille på guitar, at du er noget, vel? Du skal ikke tro, at du er bedre end andre til at spille på guitar. At synge og skrive tekster og sådan noget. Det er mest det, jeg mener med det. Jeg ved, du har lavet et nummer, der hedder Det Røde Hav. Hvad handler det om? Nå, men altså, Det Røde Hav, det er... Ligesom alle mine andre sange, det er tekster fra min hverdag, simpelthen. Om politik, om livet og døden, kærlighed. Og det kan man sange skrive om, synes jeg, selvom man bor i Danmark, altså... Kender du King Diamond? Mm-hmm. Ved du godt, hvor King Diamond han kommer fra? Nej. Jamen altså, nu er det sådan, King Diamond han kommer fra Hvidovre. Han kommer fra Hvidovre, og det samme med Lars Ulrik, ikke? Han er også fra Danmark. Så det mener jeg sagtens, at vi som danskere kan skrive om vores hverdag, altså. For eksempel, jeg kan godt blive den nye Lars Ulrik eller King Diamond. Faktisk så vil jeg sige, jeg tror selv, jeg spiser... Jan Ulrik til morgenmad hver evig eneste dag, mand. Så grundlæggende så er det er en symbolsk tekst. Det Røde Hav, der er det. Jamen, Squirt, så synes jeg, at vi skal lytte til Det Røde Hav. Og det må jo også være et af de numre, som man kunne forvente at høre på din kommende plade. Ja, jamen, det er det helt sikkert også. Eller... Men altså, jeg synes, vi skal høre det her nummer. Så synes jeg bare, at alle lytterne de skal høre det her nummer, fordi jeg synes... Jeg kan sgu godt lide det nummer. 2, 3, 4. Der kom en mand fra Det Røde Hav. Ejsegelejsegelade af tus. Han ville gerne have et slag. Ejsegelejsegelade af tus. Et rigtig godt slag. Tegfisse. Ejsegelejsegelade af tus. Ja, det var da en god idé. Sagde alle sejluderne.
Så kan I have med gratis lav. Vidt, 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 bom, bom. Tak for det, Squirt. Det var jo et nummer, som du havde lavet, vi lige hørte der. Og det var jo... Det var jo ikke særlig godt. Ej, det er måske nok, hvad du siger. Altså, jeg måske... Altså, det skulle godt være, at jeg måske skal øve lidt mere eller et eller andet, ikke? Endnu en gang har Go leveret et uomtvisteligt bevis på, at de førende pladeselskaber ignorerer den enorme talentmasse, der lever og ånder i den danske rockundergrund. Din kæmpemæssige møgluder.